Når man ser på, at de her mennesker har fået ja, op til hvad hedder det, 40.000 kroner i rabat på udstyr, kan det næsten opfattes som andet end bestikkelse? Du mener heller ikke, at der er nogen, der har fået 40.000 kroner i rabat for udstyr. Jeg mener, at der er nogen, der har fået nogle ting, de har købt nogle ting med en rabat, og så er der tale om noget testudstyr. Men det er ikke det samme som at modtage bestikkelse. Der er altså et spring der. Godt, jeg spørger lige igen ja, for. Ja, ja. men det, der er kommet frem her, hvor de altså har fået nogle fordele på den ene eller den anden måde i hvert fald, er nogen, som jo leverer til deres arbejdsplads IT-udstyr. Kan det næsten, opfattes som andet end bestikkelse? Ja, det mener jeg. Altså for at dømme for den bestemmelse i straffeloven, der hedder 144, der mener jeg trods alt, der skal noget til. Og de ting, vi har hørt her i sagen, gør ikke, at vi er inde i den bestemmelse. Så jeg mener simpelthen, der er grundlag for en frifindelse i Østre Landsret.